sikker på, det var det. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Jasper sekund. Det er jo. Jeg får lov til det. Smager den nu. Snaller. Søren. Jeg giver så meget mig selv. Hvordan, Bjørn? Du skal ikke have slag, eller hvad? Jeg har fået. Jeg har nummer 2. Til mig? Nej. Hvad? Til mig? Nej, jeg har filmet bare. 1, 2, 3, nu! Nej. Vent nu, han har ikke noget shot. Han har ikke noget shot. Ja, kom og gør det igen. Nej, Jeg behøver ikke noget. der er ikke noget arbejde på, jo. Der er 1, Igen bare gas. 3, nu! Claus, jeg vil drikke nu. Du vil slå ind til du drikker. Ja, så. Wow.